Big Brother is watching you. NSA, WikiLeaks, Edward Snowden. Hvad bliver det næste? Og er vi i sikkerhed for Big Brother her på Syddansk Universitet? Vi er på vej op for at snakke med overvågningskritiker og aktivist Peter Kofod. Kræfter I mennesker i Danmark, så er I for det første udsat for den samme som alle os andre. Det vil sige, at alt, hvad I nogensinde foretager på internet eller med jeres telefoner, det bliver gemt og analyseret på og potentielt brugt imod jer. Så lige så snart vi skriver en e-mail eller sender en sms eller har vores sporingsenhed i lommen, som en telefon jo er, så har efterretningstjenesterne frit slag til at gøre med dem, hvad fanden de vil, og give dem til, hvem de vil. Og dem, de gerne vil give dem til, det er især den amerikanske efterretningstjeneste, som så bruger dem til alle mulige sindssyge formål. Huskereglen er jo, at den eneste gang, du logger ind på et eller andet med en identificerbar personlig oplysning, så bliver det gemt af nogen andre, end dem, du havde tænkt dig, at det bliver gemt. Og det behøver ikke kun at være amerikanske efterretningstjenester. Systemerne er så hullet, fordi de skal have adgang til det, at enhver hacker med sig selv, respekt for sig selv, kan få det hele. Efter min snak med Peter Kofod er jeg blevet lidt mere betænkelig ved min færden på SDU's netværk. Jeg tror heller lige, vi må tage en snak med IT-chefen. Så mange af de services, som vi tilbyder til de studerende, drifter vi selv. Det vil sige, at det er løsninger, som vi fuldstændig kontrollerer, og på den måde så er det vanskeligere for andre at tilgå dem. For eksempel bruger vi ikke Google eller Dropbox, som er jo amerikanske tjenester, som NSA har adgang til, eller det forlyder, at de har adgang til. Det er ikke en tjeneste, vi stiller til rådighed fra SDU. Vi spurgte de studerende, om de var nervøse for at blive overvåget, når de benyttede netværket på SDU. Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg tror ikke, det er sådan meget vanskeligt herude. Jeg ved egentlig ikke, om vi har overvågning. Jeg har ikke sådan tænkt over det. Ikke herude, fordi at her er det alt sammen skolerelateret, og det regner med, at der ikke er noget problem i. Altså, jeg var ikke klar over, at det blev overvåget så meget. Eller om det gør, det ved jeg selvfølgelig. Det er sådan, at når man starter herude, så bliver man registreret med sin studenterkonto, og vi kan så se de studerende, som logger på vores netværk og bruger vores tjenester. Alle de handlinger, man laver i Blackboard, bliver logget. Det gør systemet automatisk. Og det er også sådan, at når man er på nettet herude, så bliver det også logget i vores firewall, hvor man går hen og hvilke klik og hvilke hjemmesider man besøger. At dem, der går på universitetet, det er dem, der ender i toppen af samfundet, mange af dem i hvert fald. Ikke? Og det er på en måde dem, der har mest at skjule, for det er dem, der kommer i nogle positioner, hvor det er meget, meget vigtigt, at man ikke kan blive oppresset. Ikke? Man kan sætte en kæde sammen af fakta om os alle sammen. Nøgenbilleder. Er der nogen, der har? Jeg har vist nok engang selv kommet til at sende nøgenbilleder til en eller anden. Ikke? Eller jeg har set porno på nettet. Det tror jeg, de fleste har. Ikke? Og det kan godt være, at jeg kommer i en situation, hvor jeg ikke har lyst til det. Kom ud. Og det er der folk, der har på mig. På jer, på alle vores studerende. Så du er ikke nervøs for, at din browserhistorik bliver gemt herude på universitetet, og måske kan blive offentliggjort, hvis du en dag bliver statsminister? Ej, for jeg skal aldrig være statsminister. Altså, når du siger det på den måde, måske, men altså, normalt går jeg grund til at tænke på, ej, den her hjemmeside må jeg ikke gå ind på, fordi jeg bliver overvåget eller sådan. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, den skiller sig så meget ud fra alle andres, må jeg indrømme. Det vi gør, det er jo, at vi ikke bruger den her information om dig til noget, men selvfølgelig, hvis du gør noget ulovligt, og politiet siger, vi vil gerne have aktindsigt i, hvad du har gjort herude på universitetet, så har vi en log, en vis størrelse, som kan vise politiet, hvad der sker. Men man skal ikke være bekymret for at gå på nettet på SDU. Det er en offentlig institution, og vi efterlever de regler, som der findes, men vi opbevarer ikke logdata mere, end det administrativt nødvendigt for os. Men den ting, man både som studerende og alle andre selv kan gøre, det er at lære sig selv og beskytte sig selv. Ikke give ansvaret for at bruge kondom mod Big Brother til en eller anden, men gør det selv. Krypter din egen trafik. Overvågning eller ej, det må være op til jer. Jeg tager i hvert fald mine forholdsregler. Beton TV!